alle sammen. Ja, i dag der skal vi lave boller af kaj. Fordi det er sådan en opgave, så ja, jeg er bare natbukser på. Det er ikke noget. Så jeg går direkte i gang. Jeg henter lige, jeg sætter ind i køleskabet. Så det bliver bare godt. Så lad os stikke om mere. Først så finder jeg lige en skål, som jeg kan røre fra sådan en. Der har vi en der. Lad os se, den nye kniv jeg har fået i julegave. Ikke dårligt. Den skulle bare lige hurtigt vises. Nå, jeg er ude på den her fokus nu. Så ser vi, hvad der er her. Vi har noget karrypulver her. Så har vi kød. Rigs. Højt. Det er der, det skal være på. Yes. Så det er bare faktisk, der skal gå sammen med salt først. Og så lidt æg og mælk. Det er vist godt. Så. Jeg tager lige lang til bordet. Så prøver jeg lige op i. Sådan der. Det første, der skal ske nu, det er, at det er vigtigt at proppe salt i først. Lidt salt til at røre sammen. Den der, det må jeg lige gøre sammen. Der er først i kanten skal jeg have. Det er godt, hvad der trænger til det med salt. Yes. Sådan der, så er der æg i og salt og det der. Der er ikke alt sammen, der skal I se. Så står der så på opskrift. Så skal der mælk. Yes, så fik vi gjort det. Det næste vi skal have gjort er at lave risene. Så der finder jeg lige en lille brød til den. Skal I se hvor lille. Det er kun store brød lige nu, men det går nok. Det går nok. Det er helt fint. Den tager jeg herover. Så tager jeg en papir med opskrift og så markerer. Så var det en kop vand, cirka sådan her. Og så er det i posen. Hvis jeg indtil det bliver ja, så hælder vi det lige over et glas. Der spiller det. Korn her. Den tager jeg bare med op i. Så det svarer til 1 krus af ris. Så det vil sige, at jeg skal 2 kopper vand til. Jeg propper her op i. Og så sammen med 2 kopper vand. Koldt vand. Op til top. Sådan der. 1 og 2. Sådan der. Det var 2. Og så skal den op og koge, eller bare lige sådan så vandet trænger ind i risene. Og det godeste, jeg var helt ved at glemme det en af de vigtigste ting, salt. Meget så husk. Sådan der.
færdig. Nu er det simpelthen tid til at vi skal have lidt løgn her. Det gør vi lige. Faktisk skulle jeg have gjort det lidt før, men det var bare lige en lille fejl. Jeg tror ikke, jeg ser noget ved, men det ser jeg ikke igen. Det er en lille fejl, den tænker jeg. Den er specielt her, faktisk. Det er det, jeg tror, der var løgnet. Vi købte inden, at det er en til det. Så jeg bare ulige, jeg lige så lige. Det er sådan. Så, ja. Så har jeg den her. Den hænger nu. Jeg har processen på at se. Det er bare en vej, den der, så har jeg løgn ind, som jeg egentlig skulle have haft i lidt før, men ja, nej, ikke til alle. Det er min fejl. Den er ude på. Nå, men nu vi egentlig skal. Jeg følger egentlig bare, hvis andre ser med, så er det fordi, at jeg rent faktisk følger en lille opskrift fra den skole, jeg går på her i Helsingør. Og så har vi lidt snefri i dag, så det er en god ting. Eller. Så nu skal vi se, det er sovsen. Yes. Kaj har vi her, og så skal vi have den med. Så først er det, at jeg lige vejer fedtstoffet af, fordi at nu laver vi en melblanding, hvor det er, at vi tager smør og mel sammen. Jeg mener, det er en opbagning, det kaldes en opbagning. Så det vejer vi lige af. Så når vores ris er færdig, og jeg har lige vejet af, så det sætter vi lige til siden. Og så vores skud også færdig. Så nu tager vi lige. Jeg var der i den tid, jeg skulle. Så nu er det, at jeg former de sådan bøffer, som jeg skal til at lave. Og de skal på en gryde. De skal i en gryde, og så skal de lige under kogepunktet. Så de skal ikke helt koge. Bare lige under kogepunktet. Så det er det, vi gør nu. Okay, så nu har vi fået vand. Så hælder vi lige vandet. Sådan der. Jeg ved ikke, hvor store bøfferne skal være. Det kan I vurdere. Så kan man se, hvordan der er. Hvordan det kan bruges. Jeg ved ikke lige, om den er for stor nok, men det finder vi lige ud af snart. Den ser god ud, ellers den her fars, som den nu kaldes. Så den ruller jeg ud i sådan en rund fars her. Så det er ganske fint ud. Måske ikke sådan lige ganske fint, men måske den ikke kommer over kogepunktet, den her. Så den skruer vi lige lidt ned for. Og så tror jeg sætter dem her ned i vandet i 5 minutter. Og så det, så og så de her bøffer. Sådan der. Vi skal sammen med det. Så tager vi det rask. Godt så. Det næste vi skal i gang med, det er vores sovs. Og her har vi vores smør, som vi skal have. Og vores mel. Godt så ikke. Det er brugt.
Der er det fra 1 til 2 spiseske hvedemel. Det gør vi. Vi varmer den her op. Der kommer noget smør. Og der. Så er det. Og så er det. Så er min sovs også færdig, og den skruer vi ned for. Det vil meget gerne se sådan her ud. Jeg skal ikke få noget betørret. Ikke fordi jeg har fået noget betørret, men bare pas på. Jeg smager lidt på det, fordi jeg har allerede smagt. Den smager udmærket. Og så skal vi have... Jeg kunne godt bruge lidt mere smag. Måske lidt hønsebouillon eller et eller andet. Konsistensen er heller ikke så dårligt. Nå, okay. Jeg prøvede på at lave den tyk, men heller ikke for tyk. Det er sådan lidt under middel. Det vil sige, at den er en smule tyk. Men det er fint. Og mine kødboller her, de er også færdige, så nu er det bare at proppe det på en tallerken, så det er jo bare super. Så vi skruer lige ned for alt, der er her på komfuret, og slået. Sådan der. Så er vi klar. Bag mig kan I sikkert godt se alle de gryder. Det er lidt meget. Så nu prøver jeg, om jeg kan servere nu. Okay. Sådan der. Så er jeg ved at være færdig. Så lad jeg lige proppe noget salt ovenpå, og I får smag. Og gør det sammen. Og så lige lidt peber. Og spare for smag. Men her har vi så slutresultatet på mine boller i karry. Det var alligevel heller ikke helt så dårligt, som jeg havde regnet med. Så nu smager jeg på det. Det er godt. Det er meget godt. Tak fordi I så med på den her lille video her. Og så ses vi bare næste gang jeg laver en. Ses.